Jeg vil lige gøre status over ugen her. Det er lørdag nu, og vi kom sidst lørdag fra København. Og nu har vi været her en uge, og vi er ude og kigge på krokodillerne, og vi er ude og kigge på TV-folket. Men en af de ting, man også kan snakke om, det er jo, at når man ryger cigaretter her i Australien, så er man et udskud. Og det betyder, at jeg altid sidder herude på gaden på bænken her, på sådan en hård stenbænk, og må ryge mine smøger. Men på den anden side, så er det medført, at det er den næste nye mennesker at kende. Der kommer alle mulige hjemløse hos mig her, og siger, at jeg ikke har en cigaret til dem. Og der kommer også nogen, en dame en dag, og sagde, at hun var så ulykkelig, om jeg ikke vidste, hvor politistationen var. Og hun var sådan en sød lille dame på en 40 år med lidt tatoveringer og et meget fjernt udtryk i ansigtet. Så man oplever immer væk mange ting her i Australien. Men en af de ting, vi oplevede i dag, det var jo, at vi altid sidder her uden for negleshoppen. Og så inden vi skulle hjem i morgen, så tænkte vi lige, at vi skulle lige en tur ind i negleshoppen. Og inde i negleshoppen, der er en hel masse søde små asiatiske piger, der hjælper med at lave neglene rigtig fine og flotte. Og så får man spa og massage imens, så det må vi også prøve. Så I kan lige her, inden jeg klipper, så kan I lige få et billede af salonen, som den ser ud. Fik I det? Nå, jamen, det håber jeg. Hej, god weekend.